Hey yo, what's good? I dag der skal vi... min fætter han sidder lige ved siden af mig. Halløj alle sammen. Så i dag der skal vi egentlig ikke... Vi skal ikke lave Road to Champion, men vi skal bare chill med arena. Så... Og jeg fatter stadig ikke, hvorfor fuck. Min skærm bliver sort hele tiden. Men det gør noget bare. Men I guess, det er fint. Wee! Renegade, renegade, renegade. Og hvis I gerne vil have mere Road to Champion, så husk at like og subscribe, hvis I ikke allerede har gjort det. Sådan er det bare. Ostehapskage. Og klokken er 2 om natten. Ja, sikkert. Ja, det er første gang, han er hjemme ved mig nok. Så hvis vores mic stinker, så er det fordi, at jeg glemte at ønske. Jeg har allerede delt min ønskeliste. Og jeg glemte simpelthen at skrive en ny mic på. Men det er også lige meget. Men det kan jeg jo måske ønske mig. Ja, det er mig, der skal have det meget. Ja. Jeg kommer, hvis jeg får en del penge, så køber jeg den nok. Jeg skal ikke have Nintendo Switch, fordi en kode til Wildcat koster 1.500 kroner. Hvorfor? Jeg hader, når man kommer ind som nogle af de første. Jeg har ventet i sådan 16 år. Nemt. Skal vi droppe Solly? Vi dropper Salty. Og jeg tror også, måske... Jeg skal snart have et regi. Men det finder jeg lige ud af. Jeg skal i hvert fald snart have et... jeg skal have... Jeg skal i hvert fald også... lige bare til et thumbnails. Det skal jeg. Fordi den jeg lavede sidste, den så god ud. Men jeg havde ikke rigtig selv lavet den. Den kom fra det internet. Jeg synes det er så cringe, fordi når man ser en, ikke op, man selv optager, og så man bagefter ser det, så bliver man fucking flov. Og det er det jeg hedder. Men man skal jo starte et sted. Eller det er som i 12. Nej, du gør ikke. Hvis du tager det andet, så tager jeg det her. Og hvis ikke, så lander jeg bare i det andet. Og hvis ikke du kan snakke om, så er det der. Det der hus, det er så godt. Hvis man ikke kan lande der, så land herovre. Fordi det er sådan de 2 bedste steder. Synes jeg i hvert fald. Jeg er så flot. Ja, det er det. Det gør jeg i hvert fald. Det gør du også. And it does not feel good. Ja, simpelthen kan. Og hvis I ikke hørte ham før, så er det her første gang, han er hjemme ved mig på mit nye værelse. Eller nye, og vi optager. Så første gang. Så det er dejligt. Det er dejligt nok. Ja, måske skal stå. Ja, det er det. Ja, okay, GG. Nej, vi kan ikke love. Måske, hvis han sover, så laver vi os ind i morgen.
6 dage er det min fødselsdag, så det ligger nok. Ja, alle sammen siger lige til mig, hvis I nummer 6. Den 5. marts. Ja. Marts vil simpelthen have din fødselsdag. Hvad? 17, hvad? Den 17. marts. Skriv lige en kommentar, hvis der er noget. Du kan godt snakke lidt højere, for jeg er ikke sikker på, at folk kan høre dig så tydeligt. I want this guy to die. Og husk at skrive kommentaren, hvis den i den 17. På den 17. marts, så kommer der det der kløver med. Skriv lige i kommentaren, hvis I også skal have det. Hvis du forstår, hvad jeg mener. Ja, jeg forstår det godt, men det er ikke sikkert, at de kan høre dig så tydeligt, fordi altså... Ja, Au, mit øse. skriv lige i kommentaren. Du skal snakke højere. Skriv lige i kommentaren, hvis I ikke kan høre mig, så Så skal vi virkelig have fikset det. eller vi kan Nej, det er PC-lyd, det er ikke... Det er mig. Coronaya, I see Grinaya, I want Grinaya. Now where is people? I want to kill people. Hvorfor er det altid så læk i Arena? Pops Arena, det er nok det, der er mest lækkert. skriv lige i kommentaren, hvis I også synes, det var det. Jeg skal bare skrive det i kommentaren. Jamen, jeg bliver skidt på. Det er en klasse PC, men det er ikke verdens bedste. Der er faktisk rimelig mange, der bruger det, men... Han er faktisk decent. Okay, nej, lad være at sige, han er ikke god nok til mig. Oh, man, you gotta be kidding me. Jamen, jeg bliver ikke. Hvis jeg ikke dør til det. Jamen, jeg er selvfølgelig døde til det, ikke? Dejligt! Ej, hvor er det dejligt. I har spillet nogle gange mere. Det er handicappet. Hvor mange? Jeg fik kun én, gjorde jeg ikke? Jo, nej, vi fik 2. Hvornår fik jeg den første? Det var ham, der sejlede. Nå jo, Så men jeg vi tror skal faktisk- have en anden komme op på. Ja, vi skal. Det er fordi Simon han har fået simpelthen traded sin. Nå, det har jeg ikke. Jeg fik... Var det ikke? Nej. Han har simpelthen traded et eller andet. Nu har jeg heller ikke sådan helt forstand på det, men han har simpelthen fået en ny account med alle mulige skins på. Jeg fik det ikke. Så det er jo sådan luksus nok. Og der er alt. Jo, var det ikke... Jeg ved ikke hvordan, men... Ja, Epic, de sagde eller noget med, at jeg fik 40 skins gratis. Ja, jeg ved det ikke. Ja, men hvad for en skin skal vi på i hvert fald? Du var i hvert fald glad, da du fik Recon Expert. Ja. Det er en M-mand. Vi skal have Monkey på. Monks. Hvilken X? Har du egentlig også det på din sådan anden account? Nej. Nå. Så Min second, den har jeg kun... så er det safe, du Ja. Det kan også være, at vi skulle tage... Jeg ønsker mig i hvert fald en 144 Hz skærm, så jeg kan køre højere FPS. Skal vi det der på? Ja, lad os det. Så
Skal du høre Spotify? I'm never gonna go against the grain. Never gonna be the one turn on my brother when police just gotta detain. I won't ever love a bitch more than my mother, and that's on my government name. I can't be no sucker, I ain't hating on no. Så vi har så en dope. Vi har simpelthen dope her. Happy on the asset social. Loyalty over royalty, I know. Luk den op. Bitch, jeg får sat. Så er det sådan nu i blue cheese. What's wrong with addicted to blue cheese? I gotta stick duct paper like blue cheese picture. Kunne du det? Åh, no. I gotta stick duct paper like blue cheese. I got all this water on me like Fiji. Bitch, I'm posted up with hats and the sleazies. Smoking the Zaza, it goes straight to the Mata. Then I'm up in the chopper, hitting the cha-cha. Open his lata, then he dancing my chata. Smoking the Zaza, it goes straight to the Mata. Then I'm up in the chopper, hitting the cha-cha. Then I'm open his lata, then he dancing my chata. Whooped it, bitch, I'm outside of some movie. Hvad? Hæ? Kort? Ah! Jeg sætter mig ned, og så knækker jeg bare lige 3 af mine fingre. Au! Jeg får en sidste. Au, mine fingre. Det var fingrene, der gjorde det hele. Detroit. Detroit, ikke tryout, eller Trot. Nej, det kunne det i hvert fald ikke. Du vil rage. Jeg brækker sgu dem. Ja, det bliver det. Så jeg har lige brækket mine fingre. Hvis ikke det, så er det lige brækket. Ja, jeg har lige brækket mine fingre. Nogle reelle, så jeg kan finde noget at virke, fordi mine lille fingre lige er brækket. Er du helt sikker på det? Nope, det var ingen fingre. Det er den, jeg gør sådan her med. Nej, lad bare. Ja, jeg skal nok shout out, Karl. Bare rolig. Ja, Karl, jeg sender link. Der er et link. Der er en link. Der er et link. Jeg ved ikke, om jeg gør næste kort. Jeg vil tjekke. Tobias. Charlie er bedre. Jeg synes Charlie er bedre. Ja, meget. Jeg er sikkert 0,80%, der er enig, men altså, holder mig til min mening. Kinda sucks. Just kidding, hamster color det bedste. Like you see. Min drøm den er at blive en stor YouTuber. Skråstreg stream. Nej, det tror jeg ikke. Må jeg ikke. Jeg er ret sikker på. Nej. Det er en stor nærhammer. Tak fordi du hopper ind i min boks, men så det er dødtid nu. Godnat. Shit on. I legende, hvis I følger Karl og Villas og Subsmash, så er I legende. JK i foran. Alle er legende på sin egen måde. Lige måde. Det der.
forstår simpelthen ikke, hvordan han ikke tager det. Det magter jeg ikke. Har alle har sådan Har det. Chupabi muñeño. Det er da sikkert. Jeg optager ligesom. Jeg kan bare forestille, at mine forældre kommer ind og sådan. Vi spiser. Jeg optager ligesom. Det er en ananas. Ananas. Ja, hvis jeg har 7 æbler at spise, hvor mange har jeg så? Ja, sikkert. Måske kommer ud i dag, måske kommer ud i morgen. Hej, ja. Der er en lige hammer, han skal bare lige blive aimbottet, selvom jeg ikke har noget med i kører, fordi det stinker, og jeg er bare dårlig. Jeg kan ikke. Ja. Det var fint. Standard. Det er startskade. Så lad mig da være med den lille pistol. Okay, selvfølgelig er det lige det bedste. Selvfølgelig er det. Jamen, han skider jo. Måske var det ikke en god idé at fejle ham. Okay, selvfølgelig skal man skal altid være et folk. Nu bliver vi simpelthen nødt til at tage sejren på det der. Vi kan ikke passe det der. Det var fordi en af dine. Det var der. Nu lader vi læse, så kan vi trykke det. Nej, jeg tror det. Det er ikke så langt, som jeg gør det. Nej. Jeg tror det ikke. Men jeg kan lige tjekke efter. Ja, vi tjekker lige, om vi skal se. Nej. Måske engang når 99 år. Mit mål er at blive 105 år gammel. Ja, jeg tror det. Det kan komme ud af. Du like ja. Det der, det er min ace. Gold digger. Oh my god. Nej. Danske actionserie 2 døgn på sige. Da der skulle have været en sjov og uskyldig flytur for Otto og Christian ender katastrofalt, da de møder en kriminel bagmand. Og så starter 2 hæsblæsende døgn, der blandt andet involverer en død kvinde og en taske fuld af stoffer. Følg serien 2 døgn på sige hver mandag kl. 21.30 eller stream den i UC's TV og filmapp. Lyt også til soundtracket med Tessa, Artie Artet, Ice Kid, Jamaica, Carmen, Okay, hvor er og mange flere. Sorry? Lad os se, om jeg får det. Nej, det gør jeg ikke. Den er aggressiv. Jeg springer lige der. Valentino er bedre. Coco, det er godt nok den bedste. Hvorfor er det sådan en tidslanding? Det er i hvert fald ikke.
Luksus. Bare så aldrig. Dejligt, hva'? Det er bare glad. 35! Shots nummer 1. Yes. Boink. Tager vi et nyt skin på det? Hvilket skin, Karl? Den her? Jo. Okay. Поставлен. Hvornår kommer den ud? Den? Hvad nu? Bekrubber. Den er Party girl. Just wanna have fun. So the party. And party girl, she just wanna have fun too. They say you will work 3 times, but I don't care. I want you. All the drugs too. And love the guns too. Det er komedien. Det er Battle Pass. De er 63 sidste sang. Har du ikke den? Ja, okay. Operasanger. Operasanger. What the shit? Why will you do that? You had a loud and light voice, but I do not understand why you want to sing opera. Det er mere end dobbelt så mange subs, jeg har. 25. Nej, ikke 10 likes. 10 likes, så begynder Karl til at gå. Eller han kommer i hvert fald til at synge i næste video. Hvis den der får 10 likes, så synger han i næste video. Og han skriger. Han skriger som en dronning. Der lige han mistet sin krone. I love you. Jeg har brugt alt mange på det spil, men stadig ikke nok. Det magter jeg ikke noget. Det er Coco. Coco. Drop. Fuck, den kan de tag. 10 likes, så begynder Karl at synge i næste video.
I hørte ikke, jeg sagde taggelort. Coco. Det er 0 pink guard, det her, ja. Ikke fra match, dejligt. Ratatata! Nej, jeg skulle aldrig have gået efter pickaxen. Hvorfor choker jeg på det med? Nej, det bliver for cringe der. Farvel.